Og jeg har den her klamse bil, ikke? Den har stået stille i 2 års tid, ikke? Hvilket medfører, at lortet det gider selvfølgelig ikke starte. Det er jo selvfølgelig typisk. Og nu har vi kickstarter-skjold hernede, som det gider ikke rigtig komme af. Så nu prøver vi at give den en helvedes masse varme. Vi har ikke budget til en varmeblæser, så vi bruger en gammel hårdtør fra Krea af. Ja, det er bare baner. Det skal nok blive sjovt. Ja, så nu vil vi give den lidt varme. Hvad fuck er det her for noget fucking billig luderlort? Lortet gider stadig ikke komme af. Det sagde jeg forresten ikke. Det går ud over min faglige stolthed, det her. Jeg er faktisk ikke. Det er simpelthen, jeg ved ikke, hvad fuck manden laver. Jeg tænker sådan. Min faglige stolthed, den brænder i hjertet lige nu. Kæft, mand. Ja, politiet. Åbn op. Fucking lort. Ja. Ja, sådan her får vi så knaldet den i gang, ikke også? Altså. Slyngkobling, udråbstegn. Hvad er det, vi skal til nu her? Nå, altså jeg er jo på Amager, ikke også, så... Du skal sidde og låse op, eller hvad? Ja, 2 sekunder. Ja, du har en skruetrækker inde ved... Nej, det har jeg ikke. Ja, der ligger det. Nå, det var lige her. Ja. Jeg skal lige ordentligt fat i lort. Okay. Fedt. Nå, nu har vi fået sædeboksen op, som I jo kan se. Så skal vi lidt skjolden af, og så smider vi lige Point of view, pedellerne har ikke givet dig noget værktøj endnu, så du har en fucking skruetrækker med skralde til at gøre alt fucking arbejde. Ja, det er lige det, vi har at gøre godt med lige nu. Ja, der er noget, der er stort og ulækkert. Nu tager du ikke bare... Jeg ved ikke, hvad han laver, men han er lettere retarderet. Nå jo, og så har vi også vores derby, som I kan se på TikTok'en. Men ja, nu så vi lige det lort af her. Når du går for folk synes. Ja, nu prøver vi at tage frontskøldet af og se, hvordan fuck det lige ser ud inde bagved. Fordi den kunne muligvis godt være lidt fucked. Og nej, jeg skærer ikke i mig selv. Jeg er væltet på knaldet. Emo! Så har vi lige så flot her. Det skal vi lige have. Du skal lidt på noget tænding også og sådan noget. Det skal lige pointeres, lort er ikke stjålet. Jeg har bare mistet nøglerne til lortet. Så det kan du ikke som sådan bevise, du ikke har. Ja, hvad fuck er det, der har lavet det? Det er mig! Og så står han der retardo deroppe. Der. Så tænker jeg Angel Eyes. Så tænker jeg Angel Eyes, når du skal stadig have en ny lygte jo. Eller det behøver man faktisk ikke. Hvor klarer du? Hvor er det der? Jamen, hvad fuck er det her for fucking lort? Det er noget gammelt lort. Så bare rid. Jamen, problemet er, når du klemmer på den, og klemmer du også sammen på den anden jo. Jeg siger bare rev. Men det skal jeg lade. Trap, gider den ikke komme af det? Fuck ikke komme af, men skal du have noget varme, var? Hvem er du, var? Skal jeg finde din familie, eller hvad? Skal jeg køre ned, eller hvad? Så nu er vi lige ved at hive blokken af stillet. Vi har hævet sideskjolden af, og den der bagagebærer ting. Og så har vi skruet bolden af akslen, der holder motorophænget, og nu er vi ved at skrue støttemmerne af, ikke også sådan der? Yes. For satan. Og den eneste grund til, at vi kan det her, det er, fordi vi har fået lov til at stjæle pedellernes værktøj. Så de var fede. Oh my god, det er en spøgelsesknallert. Oh my god. No. Ja, så nu har vi lige fået fikset lidt småting her. Fået hele motoren af, som I kan se her. Så har vi det smukke her. For helvede, så står der fandme flot der. Ja, så nu skal vi have svinghjulet af, som I kan se. Altså, vi kan komme ind og få tjekket den data der. Og vi er... Ja, så vil vi stjåle den her nede på det lokale supermarked. Det er derfor, jeg fucking elsker det der. De hammer den bare af. Det er så Så det. har vi nogle svinghjulsaftrækker. Så det er spændende.